græsset. Kom nu! Kom nu, Malte! Nej, Malte! Du er fyret, Malte! Du er fyret! Ikke noget. Malte, han skal fyre. Nej, Malte! Malte, han skal fyre. Malte, han skal ud. Ikke var rigtigt, det der. Nej. Du fandme ind i stedet for Malte. Jeg ved det ikke, hvad jeg er fucking ligeglad. Han tog fodboldspiller. Okay? Nej, ikke med det her. Ikke det. Lad nu være. I kan ikke sidde og grine af mig. Ikke stop det her. Lad nu være. Lad nu være. Tim. Ja. Luk røven lige nu, okay? Tak. Nej, det er ikke 4-0. Ikke 4-0. 5-0. Jeg var aldrig i fucking kysse. Hvad lover du, mand? Du er færdig. Og jeg er til efter kampen. Jeg prøver dig at holde af. Jeg er ikke så. Det er ikke. Du skal ikke tage mig til. Nej, ikke på lyden. Nu er jeg med. Du skal ned og blide krasset, kom. Du skal fandme ned og blide krasset, når du siger det, var du med? Hvilken farve er du til? Jeg er lyseblå. Nej, han er det røde. Så er du røven, ikke? Jeg er lyseblå. Så får du komme igen til. Nej, jeg fik ikke rigtig knurret, mand. Jo. Nej, hvor spiller jeg dårligt. Står den 5-0? Okay, hvis du skruer nu, jeg går helt ham op. Kom nu, mand! Ned og byde græsset, kom. Hvad fanden skulle det der blive hårdt? Den kunne du fik ikke, mand. Du får ikke en mål. Lad være med at sidde derovre. Så er det ikke